Hej. Vi har lavet en rutsjebane, og når jeg siger vi, så er det ham, der står og filmer, der er med. Hej. Og nu skal du lige vise ryste hele vejen igennem. Fra start. Her starter man. Og så kan man ind i en tunnel. Og den kan køre op og ned, og det er dens hus, og det er den, der skal køre. Ja. I skal lige se denne her køre ned. Er du klar? Den kører lidt der. Ja. Og så kører den derover. Ja, og så kan den køre tilbage. Ja. Og op ad den store bakke. Og så er det dens hus. Den hjemme ved huset igen. Og så vil vi sige tak til os, og have en rigtig god dag. Farvel, farvel!